sejr. Du scorede 2 mål. Ja. Er du tilfreds? Ja, ja. Hvordan synes du, kampen gik? Jeg havde meget styr på bolden. Vi havde bolden hele tiden. Vi løb ikke særlig meget, fordi vi fik dem til at løbe i stedet for os. Og du er jo egentlig kun nu 19 spillere. Hvordan var det at spille med de voksne? Det var sådan, de er stærkere end de er på 19, men så længe man kan finde ud af at spille fod, så er det fint nok. Du gjorde det godt, Jule. Tillykke, tak. Ja, tak.